velkommen til et debatmøde om novellen Fejlen. Ja, og vi har i debatpanelet Mart, Maria Dalla, Karoline og Jansu. Maria, vil du forklare historien først? Jamen, vi har jo Petra, hvis mor rigtig godt kan lide at gå rundt i lejligheden uden at tage meget tøj på. Det kan man så se ned fra gangen af, så flere af Petras venner og veninder kalder jo Petras mor for en luder. Og Petra konfronterer nogle gange hendes mor med at sige det, og det ender jo så ud i, at Petra hun får en på kassen. Petras mor er en kreativ kvinde, så hun har valgt at male hele lejlighedens gulv forrød, fordi det skulle være så dejligt at se på. Petra har en veninde, hvor de er 7 søskende. Moren hun er tit syg i den familie, og faren han arbejder rigtig meget. Så hver lørdag, der går de sådan regnskab op for, hvor mange uger de har lavet igennem ugen. Og de antal uger, de så har lavet, det er så det antal test, de får. Yeah. Har du noget at sige, Jansu? Er der mere, du vil tilføje i det? Ja, hun finder ud af, at hun har en fejl. Det er jo fordi, at hun ikke blev ordentligt stimuleret siden hendes Petra, hun har oplevet en masse glidninger med sin mor. Hun kan ikke finde ud af det med hende. Hun synes egentlig ikke, hun er pæn. Hun har ikke lyst til at være sammen med hende. Hun synes egentlig, hun er klam og lugter fisk. Så læser hun i en bog og finder ud af, at hendes tankegang den ligger rigtig meget op ad en mand. Og hendes mor har altid ønsket sig en dreng. Og det er også grunden til hendes navn. Og så finder Petra ud af, at fordi hun ikke er blevet stimuleret som lille, og ikke har nogen kontakt med mor og far, han er ikke i billedet, så har hun ikke dannet sig nogen personlighed, og moren siger også, at hun ikke har nogen personlighed. Og i Petras hoved så er det måske, at man slet ikke er nogen person, og hun har slet ikke dannet sig et ordentligt køn. Hun er ikke mand, hun er ikke kvinde, og hendes mor, hun bryder sig ikke om hende. Hun synes, hun er ulækker og vil ikke være sammen med hende. Og det er sådan fejlen ved hende, at hun ikke har fået dannet sig en identitet eller personlighed selv. Ja. Tia, hvorfor vælger moren at farve gulvet rødt? Det var jo et der med, at hun synes, der skulle noget farver i livet, at det hele ikke bare skulle være sort og hvidt, at der skulle være noget spil. Måske synes hun, det var sådan en moderne farve. Meget kærlighed er der i hjemmet, hvis man... Det er meget ironisk, kun farve. hvis man kigger, ja. Så det er kun farven, der der er er det mor der. græd, og moren hun havde sin datter, fordi hun ikke er en dreng, og datteren begynder også ikke at kan lide moren. Det er faktisk meget. Der står herinde på farvesymbolik.dk, at de negative påvirkninger ved rød er aggression, fare, ild, blod, krig, vold, revolution, overvældenhed og ophidselse. Kan det... Morvandet. Hvad hedder det? Hun sover alligevel i stuen. Sammenlignes med familie? Det er med vold. Hun er jo meget voldelig over for Petra, at når hun synes, at hun skal have en på kassen, så smækker hun jo bare hende ind på kassen. Uden egentlig at se, eller tænke om hun egentlig har fortjent det. Det var bare hendes første indskydelse, at det skulle hun bare have. Ja. Der skal vi så lige have med, at vi er tilbage i tiden. Og dengang var det lidt mere normalt at slå børn. Ja. Men det er ikke bare det, at hun slår hende, det er, at hun også bare kalder hende ting. Altså, en ting er at blive slået, en anden ting det er at blive kørt ned psykisk. Og blive kaldt dum, grim og ikke have nogen personlighed af sin egen mor. Tror jeg, de har... Nærmest blive kaldt ubrugelig. Ja. Tror jeg, det kommer til at have veje i min på Petra, at hun har haft sådan en opvækst. Ja. Hun vil ikke kunne danne et særligt godt bånd med ældre kvinder, eller kvinder, som der er måske på samme alder med hendes mor. Hun vil ikke kunne få den tilknytning til andre mennesker, som en normal person ville kunne få. Det var blevet skrevet sådan lidt. Ja. Tror I, at moren er psykisk ustabil? Som hun opfører sig, som hun gør? Eller har der været noget til baggrund for, at hun opfører sig som hun gør? Vi får aldrig rigtig noget at vide i historien om morens begrundelse for opførsel, hun gør ud over, at Petra hun var uønsket, i hvert fald kønnet af hende. Hun ville i hvert fald føle sig fri, hun ville ikke føle sig bundet. Nej. Der var ingen, der skulle bestemme over hende. Hun opførte sig, som hun gerne ville.
Hun er Så ikke- skuffelsen over at have fået en pige, og så det der med, at der lige pludselig er noget, der binder en til at være hjemme og passe dem og fodre dem og tjene penge til dem. og alt det der. Hun er ikke moden nok til at have et barn, hvis man kan sige det sådan. Forladt, men det kan også være. Ja, det kan også være en ting, at hun er frustreret over det. Ja. Og hun ikke kan passe børnene af sig selv. Ja. Nej, fordi at faren har jo fundet en anden kvinde, og det kan jo være, at hun føler sig mindre. Men moren siger Ja, jo hvad også, at Ja. hun synes selv, hun har en pæn krop. Så hvorfor ikke lige spærre hun den? Men hvorfor vælger... Ja, det var noget gudskabt. Hvorfor skal hun så? Kan det have nogen sammenhæng med, at hun skubber faren væk fra Petra? Hvorfor gør hun det? Det kan Det kan være jo både være, fordi hun føler, at hun er blevet svigtet af ham. Og så for at sætte ham til side, noget, og give ham en straf for det, som man ikke ser Petra og lillebroren noget. Men kan hun ikke tænke, at det måske kan få konsekvenser for børnene fremover? Jeg tror ikke, hun Jeg tror tænker ikke. sådan særlig meget ud over egen næse til. Ja, det er præcis. Det er hendes Ja. behov, der kommer først. Men for os at vide der, når de skal i bad, så får lillebror lov til at komme i bad. Og når han er færdig, så sidder han med et håndklæde. Og så hælder moren noget mere varmt vand i, og så går hun i et langt bad. Mens Petra skal sidde på den der sofaseng vente. Hvorfor går det ud over Petra, ikke lillebror? Fordi lillebror er en dreng. Fordi at moren gerne vil have en dreng. Ja, deres mor er bange for at blive efterladt af sine børn. Det kunne være en af grundene til, at hun ikke lader Petra se nogen kontakt med sin far, eller i hvert fald stopper hende fra at få det. At hun ikke vil sidde alene. Så selvom hun måske ikke ønsker Petra, så ønsker hun heller ikke at være alene. Hun vil gerne føle, at der er nogen omkring hende. At hun er værdsat. Nu er hun jo så pæn, så hvorfor skal der ikke være nogen at værdsætte hende? Ja. Hvorfor skifter Petra sit navn op til Vivian? Og hvorfor går hun op med det til sidst i novellen? Altså hun skifter det navn, fordi at navnet i første omgang skulle være til en dreng. At det skulle være det navn, lillebror har fået, Pedro. Men fordi at hun så fik en pige, så er det blevet til Petra. Og det kan Petra så eksempelvis, som hun skifter selv op til Vivian. Eller kalder sig det i hemmelighed. Ja. Moren ved det ikke. Hvorfor må hun ikke få det at vide? For ikke at... Hun er nok en smule bange for, hvordan hendes mor reagerer over Ja. det. Moren bestemmer så meget over hendes liv i forvejen. Hun vil nok ikke have, at hun lige skal bestemme den her ene ting med, hvad hun kalder sig selv. Nej, altså det er nok også det der med, at hun kalder sig det for også at træde lidt væk fra sin mor, ikke? Så hun kan komme ud på et andet spor og sådan noget. I den dude. Men hvorfor holder hun så op med det til sidst? Fordi jeg tror, hun bliver i tvivl om, hvem hun egentlig er. Altså hvis hun tænker som en mand, men er i en altså fysisk i en kvindekrop, og moren siger, at hun ikke har nogen personlighed, så ved hun måske slet ikke, hvem hun er mere. Hun er ikke Vivian, som hun gerne vil være. Hun er heller ikke Petra, som hendes mor ville have, hun skulle være. Hvem er det så, hun er det pludselig? Kunne det være, at hun sådan begår selvmord? Det har hun godt lægge op til. Mm. At hun nu så at vide, at hun til sidst ikke ved, hvor hun skulle være ved sig selv. Hvad er det forfatteren hedder? Det kan jeg ikke huske. Vita Andersen. Vita Andersen. Det kunne godt ske. Altså, Vita Andersen, hun skriver jo sådan meget om kvinder, der har det hårdt eller et eller andet. Den anden en, det er rummet, hvor der vi ser en kvinde, der rokker frem og tilbage, mens man hører nogle børn inde ved siden af. Og lige pludselig skal hun tage sig sammen og lave mad og det der, som hun gør hver dag. Det sker jo også en kvinde i en træls situation, altså, så det er sådan nok hele det omhandler. Jeg ved ikke, om det er nok til, at hun begår selvmord med det der. Hun vil måske gerne finde det frem, at det ikke altid er lige nemt at passe børn, og have ansvar over for børn. Mm. Hvad kunne vi få? Har du fundet det? Ja. Ja. Der står her, at moren hun ikke havde noget at skjule. Det var kun noget Gud, han havde skabt. Og det sagde hun altid til Petra. Ja, det skal vi huske at klippe. Ja. Hvad kunne I forestille jer, at der blev af Petra efter novellen sluttet? Hvad ville hun gøre? Hun vil sig selv. Nok
Hvis hun er stærk, så vil hun finde sig selv og tage afstand fra moren. Hvis hun er svag, så vil hun bukke under for moren, og så bare blive det til moren, hun ender med at få Det kan også være, at når hun har været underfuldt af moren så meget, så tror hun det eneste rigtigt, det er den måde, som moren hun lever på. Så hun også begynder at leve sådan. Hun render rundt nøgen og begynder at ikke tro, men nedgøre hendes børn. Sådan. Den sociale arv. Ja. Har novellen et budskab, og hvor vil budskabet føre læseren hen? Hvis den har et. Jeg tænker, det godt kunne være identitetsdannelse. Om at du skal danne dit eget selv, og du skal ikke lade andre bestemme det for dig. Og du skal specielt ikke sige, om det, lad dem fortælle, om det er rigtigt eller forkert, fordi det er det, som, noget af det, som novellen den afslutter med, så kunne jeg forestille mig, det er noget af det, der er et hovedemne. Jeg er så meget enig i det, når jeg siger. Kunne det være, at den her Petra blev lukket sådan inde i en boks, hvor hun sådan nærmest tvunget til at være en, som hun ikke var? Ligesom hende der fra dukkehjemmet Noah. Altså hun sådan... Jeg tror, hun er en anden person derhjemme ved hendes mor og hendes lillebror, når hun er ude med andre mennesker, og når hun er alene her. Det ser man jo også i dag ved børn, som har det svært derhjemme, og sådan noget. Der er de også en helt anden person derhjemme, end de er, når de er i skolen. Ja. Og det er meget typisk en meget irriterende og højråbende person. Ja, de prøver for den De gode prøver at få opmærksomhed. god opmærksomhed, fordi at derhjemme får de ikke rigtig nogen opmærksomhed. Eller... Det er sådan lidt en råb om hjælp. Ja, lige præcis. Vidt Det var så det. Tak for I så med. Hej.